Freddy Paulsen ligger på thoraxkirurgisk sengeafsnit på 4 dage efter bypassoperationen. Freddy ligger på stuen. Godmorgen Freddy, jeg hedder Vejdan, jeg er SSA, og jeg skal hjælpe dig i dag. Hvordan har du det? Jeg har lidt svært ved at få vejret. Jeg kan høre, at din stemme er lidt hæs, og du har en boblende vejrtrækning. Ja, jeg har noget slim, som ikke var op. Jeg har set på dine værdier, og du ligger lidt lavt i saturation og lidt højt i respirationsfrekvens. Ved du, hvad det betyder? Det er noget med, at jeg ikke får nok ilt. Ja, det er rigtigt. Og det er ikke så godt, for så vil din sorg ikke heles, og måske kan du endda få lungebetændelse. Det er noget, som vi skal handle på. Ved du, hvad som hjælper på din situation? Ja, fysioterapeuten har instrueret mig i at bruge pepfløjten. Det er noget med, at jeg skal op og stå, og jeg skal trække vejret. Ja, du skal mobiliseres, og du skal bruge din pepfløjt. Hvad siger du til, at vi træner lidt nu? Jo, det kan vi godt. Godt. Så lad os gennemgå den øvelse, som du skal lave fremover. Først skal du komme op og sidde på sengekanten med ret ryg. Fint, så skal du puste i pepfløjten 15 gange i træk og gentage det 2 gange mere. Okay. 1, 2, 3, 4, 15. Det er godt. Nu skal du holde om dig selv og hoste. Hvordan har du det nu? Jo tak, jeg har lidt bedre. Om lidt skal du så gå en tur på gangen, men først skriver jeg et skema på tavlen, så nu får du et kryds, og så skal du selv træne 4 gange mere i dag. Kan du overskue det? Ja, det er fint. Det er godt, Freddy. Jeg skriver, at vi har aftalt, at du træner 4 gange mere i dag, og så vil jeg foreslå, at vi kontakter hjemmeplejen og beder dem om at huske dig på at bruge pepfløjten. Når du kommer hjem, hvad synes du om det? Det er fint, bare ring til dem. OK. Vi tales ved i morgen. Ha' det godt så længe. Hallo, det er Vesterbro Hjemmepleje. Du taler med Anders fra gruppe 3. Hej, du taler med Roxanne fra Rigshospitalet. Jeg har information vedrørende Freddy Paulsen, som bliver udskrevet i morgen. Aha, lad mig høre. Ja, det er vigtigt, at Freddy får dagligt støtte af pepfløjter i en 14-dages periode. Kan I sørge for det? Ja, det skal vi da nok sørge for. Var der andet? Nej, det var bare det. Goddag. Farvel.